Christian? Jeg bor faktisk i Nykøbing, men jeg siger ikke hvor i Nykøbing. Christian, Jeg må altså ikke uddele adresse. Det må jeg desværre ikke. Kom nu, Christian. Christian, så jeg bliver bor vi i vist venner. Nykøbing. Kom nu, Christian. Christian, kan du bare sige, hvilken vej du bor på, så bliver der mig bedste venner. Jeg bor nemlig også i Nykøbing. Okay. Det er ikke sejt. Skal vi ikke bare være totalt meget bedste venner, Christian? Jeg er klar til at høre på alle dine problemer hver evig eneste dag. Okay. Altså, Christian. Så jeg ved godt, du bor på Øster Allé 62 i Nykøbing Falster. Hvor vil du gemme mig? Ja. Jeg sagde, jeg vidste, hvor du bor. Hvor vil du gemme fra? Fordi at, ja, det kunne du lige at vide. Altså, Christian. Du kan ikke komme hjem, fordi huset står tomt lige i øjeblikket. Står huset tomt? Så tror jeg, det bare er røver dig. Nej, det gør du ikke. Jo, så er det en PlayStation, Christian. Hvor kender du min adresse fra? Ja, den har Gud fortalt mig. Gud, han ved alt. Og jeg er Gud, det siger jeg. Men Christian, er du sikker på, at din mor Helle ikke er hjemme? Hvad? Er du sikker på, at Helle hun ikke er hjemme? Christian?